Diablo. Hele Sydfyns Radio. Nu har jeg fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til Christian Plov Lange. Godmorgen og velkommen til. Jo, godmorgen, Danny. Og du er jo fordi, blandt andet, at det er på onsdag, der er Poetry Slam på Arne B. Ja, det er det i hvert fald. Du er 17 år, går i skole, men har jo i mange år efterhånden skrevet. Og vi talte om, hvad skulle vi give dig et titel? Og sådan, det mest bredtfarvende er nok lyriker, men du gør det jo blandt andet altså på Poetry Slams og så videre. Hvordan kom du i gang med at interessere dig for sproget? Jo, altså det var egentlig sådan, at i 7. klasse, der havde vi den her workshop, hvor der kom to forholdsvis dygtige, for ikke at sige rigtig dygtige, Poetry Slammer ud på vores skole. For ligesom at fortælle os lidt om det, og så fik vi en times tid til at kreere et eller andet selv, hvor at hver klasse så også skulle stille op med 3, og den klasse, der gik videre, fik så lov til at sende en videre til Fynsmesterskabet i skolepoetry slam, hvor jeg så kom med. Ja, og det var ligesom nok til at tænde gnisten, men hvor mange jo altså spiller computerspil eller dyrker sport, der er du fascineret af at bruge pen og papir. Hvorfor? Jo, altså det fangede mig faktisk ikke så forfærdeligt meget der. Jeg skrev de digte, jeg skulle, og kom med til mesterskabet der, og så døde den egentlig lidt indtil omkring 9. klasse, hvor de begyndte at holde de her arrangementer nede på Arne B, og jeg i mange, faktisk de fleste tilfælde, bare kom med som tilskuer, indtil jeg så fik, fik samlet mod til at prøve at stille op selv som det, de kalder offerlam, altså sådan ligesom en icebreaker for de andre slamere dernede. Men når man hører det her Poetry Slam, fordi det er jo ikke rap som sådan, men alligevel, altså det har jo noget tilsnigelse, altså der er jo rytmen, det er sådan lidt rapagtigt alligevel, ikke? Eller? Jo, altså det kommer meget an på, hvem der skriver det og hvordan det er skrevet. Altså, ja. Jeg har prøvet at skrive nogle slams, som jeg har fundet ud af bagefter, sammen med nogle af mine venner, som der er meget musikinteresseret, at man godt kan lægge det ind over et beat, hvis man skriver det lidt om, og så lave det om til en rap. Ja. Men hovedsageligt så er det ikke det, jeg sigter efter, fordi jeg har ikke lige den store rap- eller sangstemme. Nej. Men hvad er det, du synes, altså den form kan, som for eksempel det med at skrive traditionelle digte eller andre former, hvad er det, du synes, at formen kan? Altså, nu skriver jeg også lidt traditionelle digte, men jeg ved ikke, jeg synes bare, der er noget fedt med, at man ligesom kan stå og få publikummet med på en anden måde, og at der, jeg er nok også lidt konkurrencemenneske, og det er nok også det, der tænder mig lidt, at man kan få lov til at konkurrere mod andre, hvor at hvis man bare laver ordinære digte, hvis man kan kalde det, så er det egentlig kun sig selv, man er modstander af. Nu har vi jo ikke nogen til at battle med dig i dag. Nej, desværre. Men, så du er for frit liv, skulle jeg til at sige. Men du har jo altså lovet at give en Poetry Slam-udgave af Vejrudsigten. Den skal vi jo i gang med lige om lidt. Men først simpelthen er der god musik fra Bruno Mars her sammen med David Guetta. Her er Versace on the Floor. Og så er klokken blevet 14 minutter over 8. Godmorgen. Det var Bruno Mars sammen med David Guetta, og her er altså Versace on the Floor. Jeg har besøg her i studiet af Christian Plov Lange, der er lyriker. Og det hele startede, fortalte dig, da du i 7. klasse, da du gik på Tåsingeskolen, fik besøg af to, der i den grad inspirerede dig. Og så er du altså siden der udviklet dig. Lidt senere skal vi tale om, fordi du er jo også med i det, der hedder Danmarks bedste digtarrangement. Men lige nu skal det handle om, at det jo altså er nu her på onsdag, der er gang i den. Der er Poetry Slam på Arne B. Det koster 20 kroner at være med, og så er der altså mulighed for at komme og nyde det hele. Det er på onsdag. Jo, simpelthen. Det er også to af mine rigtig gode venner, Rasmus og Jannik, som der står for det. De plejer for det meste at være super dejlige værter og bare generelt fantastiske mennesker. Så ja, jeg synes, hvis man har tid, lyst og lejlighed, så skal man da bare smutte derned. Men for folk, der ikke har oplevet Poetry Slam før, så har vi jo altså lovet at give sådan en lille introduktion. Og det var dit forslag, så jamen, vi skal ikke lave noget på vejret. Så her kommer så Christian Plov Langes helt egen Poetry Slam-version af en vejrudsigt. Jo, simpelthen. Take it away. Fantastisk. Godmorgen og velkommen til vejrudsigten her på Diablo. Vi starter i de østlige regioner, Sjælland. På Amager er der pt. En kæmpe røgsky, så pas endelig på derude, hvis I er derfra. Det er nu uvist, om der er husbrand, eller om der er en, der har fået besøg fra tylejeren. Alle andre fra Sjælland vil have råd til bare at kigge op i himlen og vurdere det selv, eftersom I er i stand til det, modsat brøndbefolkningen, der endnu engang spiller hjemmebane. Hvis vi kigger lidt mere nordvest, eller rettere sagt Jyskelandet, så ser det af mærkværdige årsager faktisk nogenlunde fornuftigt ud. Der kommer dog lidt vind fra vest, så er vi råd
til at finde maskerne frem, så de ikke bliver forgiftet af de bunderøve, der endnu ikke er blevet økologiske. Men udover det er den ulige oversvømmelse af Mukai Randers, så ser det dejligt ud med solskin og skyfri himmel det meste af dagen. I må lige have mig undskyld, men vi føler her på Diablo, at vi skylder sønderjyderne at fremføre oplæsningen af deres vejr i deres region på et sprog, som de også forstår. Og hårdt om omlet, og morgen dårlig var der, kommer hold op til tommer, eller med der sådan, så godt rigtig kan gro, når også hver kan få noget ærelse. Til eftermiddag, faktisk helt frem til i morgen, kommer til at fremstå en smule kæde med mange gør, lidt tår og forfærdelig stang og lort, hvis man altså ikke kan vende sig til den nu. Morgen. Hvis vi så rykker hen til Sydfyn, så kan vi se, at vejret det er, som det mere eller mindre altid plejer, meget blandet, og hvis det skulle have nogen personlig interesse, så er kvinderne stadig ikke blevet kønnere. Her på Sydfyn er det sgu lidt ligegyldigt med det der vejr der. Vi hygger os stadig med bajer, rigt kulturliv og Danmarks dejligste damer. Lyt med lidt senere for at høre sportsnyhederne med Ole Vedel, og have derudover en fortsat god dag. Ej, hvor er du god, Christian! Jo, tak. Hvorfor Ole Vedel? Ole, jamen det ved jeg ikke. Jeg tror, det er sådan lidt ønsketænkning at høre en sportsoplæsning med Ole Vedel. Og du kan høre meget mere. Det er onsdag på Arne Bener, der er Poetry Slam. Lige nu står den for Calvin Harris, Katy Perry og Pharrell Williams. Og så klokken ved 8:03. Jeg får også et besøg her i studiet af Christian Blau Lange, der er lyriker og jo altså er med til Poetry Slam nu her på onsdag. Men udover det, så er det her med at kunne skrive, det er jo et håndværk. Jeg ved, du for nylig var blevet inviteret til at skrive til et digt til et brudepar. Jo, simpelthen. Det var, det er 2-3 uger siden nu, ja. Hvor der var en eller anden, der skrev til mig, som jeg aldrig nogensinde har haft kontakt med før, om jeg kunne finde på at skrive et digt til et brudepar. Som jeg ikke vidste en anden. Du har aldrig mødt dem før? Nej, overhovedet ikke. Så det var alligevel også en lidt speciel udfordring at skulle skrive så personligt et digt om to personer, man ikke kender. Ja. Så det, hvordan gik det så? Jamen altså, det gik, i min forstand, så gik det faktisk udmærket. Videoen fra selve brylluppet ligger faktisk også ude på Facebook, på min Facebook-side til min lyriker-ting, ja. Som der hedder Langes Poesi. Ja. Så der kan man altså se den? Det kan man. Samt et af mine slams fra, da jeg var med til Fyns Mesterskabet i Gymnasiepoetry Slam. Og så er det jo på fredag, at der er Danmarks bedste digtarrangement. Det er i Odense, kan du ikke fortælle om det? Jo, Danmarks bedste digtarrangement, det foregår over 4 dele. Første del havde de her i fredags, hvor der var gæst med i form af Per Vers, som der så holdt koncert bagefter. Og her på fredag, der kommer den tidligere Danmarksmester og en hel masse andre rigtig dygtige lyrikere. Jeg kommer for eksempel også, måske ikke en af de helt så dygtige, men det går så ud på, at der er omkring 8 slamere per aften, og så de 4 bedste af hver aften får så deres digt udgivet i en digtsamling, som der kommer til at hedde Danmarks bedste digtsamling. Wow! Ja, simpelthen. Det foregår inde på studenterhuset, jeg mener klokken 19 på fredag, og det er en del af noget, der hedder Kunstnerkolonien, som der også er med til at stå for Poetry Slam nede på Arne B. på onsdag. Ja, og jeg skulle til at sige, det er jo altså i overmorgen, det er på Arne B., at der er Poetry Slam i Svendborg, altså på Arne B. Jeg vil gerne have lov at sige tusind tak for besøget, tak for vejrudsigten, noget alternativ en af slags, jeg var flad og grin. Tak skal du have. Jo, selv tak. Og så held og lykke både nu her på onsdag og på fredag. Held og lykke med det hele. Mange tak, og god morgen. Ja, i lige måde. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.